Hej, jeg hedder Morten. Jeg har tre bøger om 2. verdenskrig, som jeg gerne vil anbefale til dig. Den første bog, den hedder De Uønskede, og den handler om de tyske flygtninge i Danmark i perioden 1945-1949. Den er skrevet af Thomas Harder, og det er virkelig historisk dokumentation, når det er bedst. Den anden bog, den hedder Dresden 1945, og den handler om bombardementet af den tyske by Dresden i krigens sidste år, februar 1945, hvor de allierede indsatte et stort bombardement af Dresden. Den er skrevet af Sinclair MacKay, og selvom den bygger på rigtig mange dokumentariske kilder, så har den sådan en stil, der gør den sådan, som om den er skrevet som en rigtig god roman. Den tredje bog, jeg vil anbefale, den hedder Fanden tag i morgen, og den handler om køn og sex og kærlighed under besættelsen i Danmark. Den er skrevet af Thomas Oldrup, og den har et lidt andet take på perioden, end du ellers har set før. Alle tre bøger, dem kan du låne på biblioteket. Rigtig god læselyst.